Halløj, halløj alle sammen. Jeg skal lige have det her til at spille her. Vi prøver lige her og ser om det hjælper. Jeg skal lige have det til at også køre over på min computer. Et øjeblik. Jeg tror, den skal være der. Sådan der måske. Jeg håber. Og så skal jeg have min stol over. Det er jo sådan, at jeg skal jo altid have min taburet med over, så jeg bliver nødt til at køre min stol væk. Hov, nu ligger der en bold i vejen her. Sådan der. Så er vi kamp klar. Nå, men i dag skal jeg vise lidt omkring det her, jeg har fået her. Det er et månedskit, jeg har købt fra mycreativescrapbook.com. Jeg laver et link ned under min film her. Og der har jeg fået alt det her med her. Der er nogle blomster. Jeg ved ikke, om jeg har mistet en pakke i går. Jeg tabte nogen ned på gulvet, og jeg synes ikke, at jeg lige kan finde det hele her. Og så er der sådan en flaske her med noget guldspray, tror jeg nok, det er. Det ligner det i hvert fald. Men man skal selv proppe vand i, og så skal man ryste den godt, inden man bruger den, og så kan man sprøjte den. Dem kommer vi ikke til at bruge nu. Og så har jeg fået nogle femmer. Det er sådan nogle små nogle her. Så man kan putte på nogle ting og noget. Ligesom når der, vi skal lave embellishment, der bruger vi M5. Jeg er ikke så god til at udtale det der. Jo, det var her. Og det skulle gerne være 29 stykker i, og det er for Prima Marketing, og det var den der spray også. Og så er der en for Finderbar, også for Prima Marketing. Det er et stempel. Det er et meget, meget lille stempel. Men jeg tænker, det kan vi nok godt få brug for. Og der er noget tekst her. I tre forskellige farver. En i lyserød, en i sort og en i hvid, tror jeg. Lad os prøve at kigge. Jeg har som sagt ikke haft det åbent helt. Jeg viste det kun lidt kort i går. Du siger tige stille. Kom op. Sobus, lad hende være. I kan se her, det er en altså meget, meget lys. Lucy og Sofus, stop. Meget, meget lys. Lyserød. Og en sort. Og en hvid. I hvor det typisk. Nu skal hun ned til at lege. Lucy og Sofus, stop så. Nej, Lucy. Stop så. Gå ind og læg dig. Hvor det typisk, at de lige skal til at lege, og jeg skal til at filme. Jeg har haft hele dagen til det. Nå. Men det var i hvert fald teksterne her. Så er der sådan en pakke her, hvor der er en masse rammer i med noget tekst på. Så er der sådan nogle chipboard stickers, som man lige kan tage ud. Og så er der klister på den anden side, skulle der meget gerne være. Sådan der. Åh, det kan også godt være, at jeg lige skulle vise blomsterne her. Og den her. Og så er der den der inde i indekssedlen. Den kan man også bruge til noget på kort, hvis man har lyst til det. Der er også sådan en her, og der er også en indekssedel lige. Det er der på alle med deres blomster. Nu vender den her lige på hovedet, fordi jeg brugte nogle af blomsterne herfra. Jeg brugte sådan en lille en, der minder lidt om den der. Så nogle af dem vender lidt på hovedet. Jeg brugte den til til den her. Den er hernede, som I kan se. Og det er herover. Så er der en skitse med, og så står der, at jeg kan komme ind i deres grupper, og jeg kan følge dem alle mulige steder, og så videre, så videre, så videre. Og så er der lidt forskellige papir, 12 stykker.
Vi kigger bare lige hurtigt på dem her. Der er sådan en her. Super lækkert. Og det er fra Prima Marketing. Det er, vi skal tage alle sammen fra Prima Marketing først her. Så vi lige har dem samlet. Jeg vil lige se, om jeg kan få dem alle sammen her. Sådan der. Vi tager lige Prima Marketing først her. Men i hvert fald, der er 12 stykker i. Sådan der med en bagside. Og der er den her. Flotte en med folie på. Ja, det er også på de andre her. Og på bagsiden, der er sådan, så du kan skære dem ud. Og lægge dem på for eksempel i din junk journal eller art journal eller et eller andet. Det samme også der. Sådan. Der er også lidt mere her. Hjerter bagpå. Dem er jeg så ikke så vild med. Og så er der den her søde en med kaniner. På den anden side er der små hjerter. Det er meget sødt. Og så er der lige en til med de der. Den er helt med til den anden her, kan jeg se. Okay, så har vi to af dem. Det ser jeg da først nu. Så er det måske to af hver, eller hvad? Jeg kan se her. Der er også to af dem her, kan jeg se. Dejligt. Har vi så også to af dem der? Nu skal jeg lige kigge ordentligt efter her, jo. Kan jeg lige se her? Nej, det er den, der var to af her. Og så var der to af dem her. Så skal vi se med den der, om det er den samme. Nej. Er den her den samme? Nej. Og den er heller ikke. Nå, så er der kun en af dem her. Det var lidt øv. Nå. Den er meget sød. Så kommer der 49 Market. Eller 49 og Market hedder det jo. 49 and Market. Det smadrer flot det her, hvis man vil lave et layout. Så står alfabetet lige her, lidt tal og sådan. Mm. Og en til for 49 and Market. Super flot. Der kan man sagtens klippe dem ned igennem her, så er der lidt til et kort her, eller hvad man nu har lyst til. Og her der kan man for eksempel vælge at klippe hele blomsten ud og putte på et kort. Og der står det love. Det kan man måske også lige klippe ud. Altså love. Love. Så der er også 49 and Market. Og her det er Bobani. De er meget anderledes end alt det andet. Det er sjovt, at der lige kommer en med dem her. Fordi altså jo, de passer der sådan okay farverne, men ja. Så er det jo. Nå, vi skal lige have sat tingene her på plads her igen. Den der fjerner jeg lige, fordi den har jeg noget med. Som jeg sagde i går i min film, det er, at i går, det var så torsdag. Jeg filmer i dag, fredag, og klokken den er 13, og det er den 31. maj. Og når I ser den her, så er det inde i juni måned. Jeg kan ikke lige fortælle, hvornår. Det må vi lige se på. Men det opdager du ikke. Men i hvert fald, i går torsdag, der fortalte jeg om det her ark her, at Nadja fra NHH, hun har en kanin, hun elsker kaniner. Og jeg fik æren af hendes besøg herhjemme, og vi sad og snakkede og hyggede og pjattede og sådan. Og så fortalte hun lidt om hendes kanin og så videre. Og så jeg det her, og så tænkte jeg bare, det der, det skal Nadja bare have. Fyldt med hjerter. Og så er der sådan nogle små også her i. Også med kaniner. Så det synes jeg helt klart, hun skal have. En lille gave for mig. Nå, så var vi igennem alt det her. Og som sagt, så ved jeg ikke lige, om der var noget af det, jeg har misset. På grund af, at jeg tabte ned på gulvet. Og så det måske røget ind under en af mine reoler eller et eller andet. Det kunne ligne mig, hvis det er.
Og så har jeg den her fine bog her. Jeg også godt lige vil vise, hvad jeg har lavet her. Fordi den skal vi også i gang med at lave. Det er også med M5'er. Og det er så Tim Holtz karton, der er brugt her. Og noget, noget stof. Det har været en bordløber på et tidspunkt. Så don't forget the good stuff. Glem ikke de gode ting. Så er det palette scrap, det er klart. Så åbner vi op her. Så er der lidt her. Nå, tog vi fra bagsiden af. Hvis vi nu tager op fra. Så er der den der. Åbner op her. Så er der lidt der værd. Men den her, den laver jeg. Så I også kan få mulighed for at få det her fede projekt her, som jeg har her. Her kommer der frimærker ind i midten her. Har lidt, der er skåret ud, og hun tænker, at vi skal måske bruge nogle af dem der. Hov, lige dem gik op hernede, kan jeg se. Der er også mange nede i. Så der er ind med dem. Men hvis der vi skal stemme lidt andet, der er lidt af min Tim Holtz blomster, som jeg har baglagt på et tidspunkt. Mit steampunk. Lidt mere steampunk. Og så er det lidt af hvert. Men jeg skal nok lave en bog med jer også. Sådan der. Men dem her vil I komme til at se mig have nogle stykker af fremover på mit bord. Så jeg altid kan tage noget frem, hvis der jeg lige skal bruge noget. Så jeg tænker måske, at vi kan bare sætte den der. Nå, lad os starte med at lave lidt kort. Jeg synes jo helt klart, at vi skal have nogle kort på bordet. Det er længe siden, at jeg har lavet kort. Og hvad er bedre end at bruge et kit, en månedspakke. Det skal lige siges, jeg bestilte det her i februar måned, ikke lige den der, men bestilte min pakke i februar måned, og jeg hørte så ikke noget i 2 måneder, efter jeg havde betalt. Efter 2 måneder, det vil sige i april måned, skriver hun til mig, og hun manglede at få prøvetogen. Og der har jeg prøvet at skrive til dem rigtig mange gange, men jeg har hørt ingenting overhovedet. Nå, det var også lige meget, jeg havde virkelig skudt det langt væk. Men så overførte jeg så også prøvetogen. Og så tænkte jeg, så får jeg nok snart. Men jeg fik altså det her i sidste uge. Eller i starten af den her, nu kan jeg ikke huske. Det er også lige meget. Det er meget tæt på her, at jeg har fået det her sæt. Og det må jeg sgu ærlig indrømme, det blev jeg sgu lidt ked af. Men nu har jeg så lige betalt for det nye sæt der. Så må vi se, hvad jeg får på det. Og hvornår jeg får det. Og jeg har givet på omkring 400 kroner, tror jeg, for alt det her. Eller 450, jeg kan ikke helt huske det. Det er billigt i hvert fald, der er 12 stykker papir. Plus en masse blomster og alt muligt ekstra, så det er billigt nok. Nå, lad os se. Vi skal jo også have, det har jeg da helt glemt, vi skal have nogle basis. Og der har jeg sådan en her. Og den er, ej, nu har jeg ikke i centimeter herover. Jo, det har jeg her. De her ark her, de er but. 14 gange 28 gange tider. Yes. Og dem her har jeg købt hos hobbyboden. De er rigtig gode til at lave 14x14, fordi så passer det ned i en kuvert, der hedder 15x15. Og så kan man også proppe alt muligt ekstra pynt på. Så det er rigtig godt. Men i stedet for at man bukker den sådan her, så kan I se her en masse grimme hakker, der kommer ned i papiret, og det bliver ikke godt og sådan noget. Så tager man den her. Og så putter du den her. Så bliver jeg slået ud igen. Wait. Og det var så 28, så halvdelen af 28, det er 14. Vi siger 14 her. Og bemærk, det er ikke den lyserøde, du skal have fat i. Det er den sorte. Og så kører du stille og roligt henover. Kan du se mærket? Nej, det kan du ikke rigtigt. Så trykker du lidt hårdere. Og upsi, så er den der. Og så bukker man den ikke. Den vej, så bukningen er opad. Du vender den om og gør sådan her. Wait.
Så den side, du har skåret på, eller skåret falset på, det er også den side, du bukker ned. Så du gør her, but, tager det ud, og bukker det ned den her vej. But. Og se så, fineste linjer. Ingen hakker, ikke noget som helst. Så skal vi ikke lige lave et par stykker af dem. Ud til 14. Falser. Og bukker ned. Jeg tænker, vi kan lave 5 kort måske med alt det her. 14. Sådan her. Det var 4. Det er meget vigtigt, at du får den på 14, fordi er du lidt over 14, eller under 14, så passer det ikke i længden her. Vi tager lige et par stykker mere. Bare fordi vi kan. Jeg har lige bestilt noget nyt. Sådan der. 2, 4, der var 6. Må vi se, hvor mange kortbikker det kan blive til. 7. Ikke, jeg tror, det kan blive 10, men man ved aldrig. En til her. Der tror jeg, vi er oppe på 10. Sådan der. Vi kigger her. 2, 4, 6, 8, 10. Yes, vi er oppe på 10 nu. Sådan. Så lægger vi den her væk. Ikke for langt, for vi skal jo også skære noget af det her. Og lægger det her væk. Sådan der. Og så sætter jeg mig lige ned igen. Hvis jeg kan komme til at sidde oven her. Så. Ja. Jeg har også taget lidt blunder frem. Det er utroligt, at min iPad kan sige lyd, når jeg har muted den og slukket den. Imponerende. Nå. Ærgerligt. Jeg tager lidt blonder med i tilfælde af, jeg tænker, at vi skal have lidt blonder ude i siderne eller noget, så lad os kigge på det. Og så er en rigtig god idé, så kan man lige lægge den op her for at se, hvor meget af siden får man med af de andre. Det var jo rigtig meget, kan man se her, ikke? Så skal man måske tage et tyndere kort, eller så kan man vende den om. Nej. Jeg tror, jeg ikke gemmer det her til, jeg kan skære ud eller et eller andet sjovt med det. Det må jeg lige kigge på. Væk med den. Her der kan man også tage den her til en af de der, de må så hedde 10,5 gange 15. Der vil den måske passe meget godt til. Den er ikke som baggrund, heller ikke den. Det vil være sødt at ødelægge den der, med det her i hvert fald. Når jeg har den der i på Tree Scoops af, men bare i rød. Nå, den lægger vi også til siden. Så kan vi tage den her. Der er noget på bagsiden også. Det glemmer jeg altid. Ja. Lad os lige se, om vi kan bruge noget af det her som baggrund egentlig. Åh jo, det kommer noget af det der. Vi lægger lige den her til side også. Vi kan bruge både noget her. Og så på den anden side her, tænker jeg. Lad os lige prøve at se, hvis vi lægger den her op. Så den passer meget godt i bredden. Og også i længden. Så jeg tænker, vi klipper den her ud her. Og så kan vi også få det her med her. Her. Og nu tænker jeg nok, ej, hvorfor klippe ind i det hele og sådan noget? Altså, det kan vi altid bruge til noget andet. Det er ikke noget problem. Og ellers så vender vi det om, og så skærer vi det derfra. Så det er lidt lige meget. Så vi den her op. Tag den tøj kaffen. Hov, den har så med smine på mit bord. Det skal vi lige passe på med her. Men jeg har den, hvor ser vi den her?
tjekket mit skab her. Det har jeg. Og heller lige gøre rent her, så vi ikke sviner alt papiret til her. Jeg har simpelthen fået skubbet til karten, tror jeg. Sådan der. Så. Og jeg har lige sat en pose herop til skræk. Sådan der. Put. Nå. Det er det her, vi kom fra. Vi starter med lige at skære den her af. Altså bunden her. Sådan der. Åh, vi skal lige have den der op. Og så skærer vi bare op. Og jeg har lige skiftet kniv, så der bliver ikke nogen flossede kanter her. Og hvorfor jeg gør det, det er fordi der altid er et nummer på, hvis man nu godt kan lide det. Eller også, så er der altid et eller andet sjovt bagi, man kan bruge til et kort, når man skal lave et eller sjovt. I kan se her, der er noget her. Så gem de der dimser der. Nu skal vi se her, vi skal have her omkring, tror jeg. Hvis man er i tvivl, så læg lige dit kort ind og se, hvor langt det du vil have det. Jeg tror godt, vi vil have det sådan lidt på hver sin side. Så jeg tænker her måske. Der omkring. Og så skærer jeg bare hele vejen ned igennem. Fordi så kan vi bruge de her til at lægge lag på lag. Eller også så kan man bruge den her. Vi lægger lige den til side. Og så skulle vi have den her til at være 14. Det vil sige lige under 14. Så hvis vi starter med at sige 13,8. Lad os se her. Det er måske nok ikke nok. 7 måske. Jeg går ned og siger 6. 13,6. Vi prøver der. Så har vi også den her. Og lad os se, om den passer her. Så, og så har vi stadig en lille hvid kant. Så 13,6 gange 13,6 skal den hedde. Fordi nu har vi jo helt... et helt papir her, ikke? Der er 14 gange 14. Så 13 gange 6 gange 13 gange 6. Så har vi den her. Og hvis vi er utilfredse med den her, så vender vi den om, og så har vi en fed baggrund også der. Men jeg kunne godt lide den her. Jeg synes, den er lidt fed. Nå, det er den første. Vi tager så den næste her. Og den er selvfølgelig 13,6. Og vi vil også godt have den til at være 13,6 her. Der. Lad os se. Det passer meget godt. Og så har vi altså sådan en lille slip her, vi kan prøve på et eller andet på et tidspunkt. Eller hvis du kan vende den op, og så kan man lave en tekst på. Mulighederne er mange. Sådan der, vi tager et stykke papir her. Det passer også helt fint. Sådan der. Godt. Det var til to kort. Vi tager den næste her. Den skal også lige lægges væk. Der tror jeg, jeg springer den her over, men tager den på bagsiden. Så kan vi nemlig få lidt flere. Sådan der. Gemmer slippen. Og så vender den om her. Godt, hvad jeg skulle så have skrevet den anden vej. Nej, skib byt. Men vi siger 13,6 her. Sådan der. Vi ser, hvor mange vi kan få dem ud af her. 13,6. Og her. 13,6. 6. Vi vil se. Vil vi have den vej, eller vil vi have den her? 13,6. Sådan kan man altid lige gøre det. Så kan man altid lige vurdere. Nej, jeg vil faktisk godt have hele det der op. Så vi siger 13,6 den her vej. Og skærer. Og igen, så har vi en lille tors.
har vi her. Og vi har her. Sådan der. Der var to mere. Og lader vi dem hen. Vi lader dem herinde. Sådan der. Skal vi se, om vi kan få den til 13,6 også her. Det kan vi nok godt. Jeg skulle have den der med. Lad os lige prøve at vente den om her. Og sige 13,6. Der. Ja, den der vil jeg rigtig gerne med. Ja, den tager vi. Så har vi sådan en aflang en her. Den kan man også sagtens skære over og så lægge på yderkanten. Det kan man jo selv om. Så tager vi den her 13,6. Kan vi se. Ja, det kan vi godt gøre her. Sådan der. Hvordan vil det her se ud, når man siger 13,6? Der. Nej, så tror jeg også, jeg tager alfabetet med igen. Sådan der. Og igen har vi en lille slip tilbage. Og. Så indtil videre, ud af de to kartoner her, eller ark, så har vi fået 1, 2, 3, 4, 5, 6 kort. Det vil sige 2 for den første og 4 for den anden. Så man kan faktisk få 8 kort på 2 ark, hvor det er, at der så ikke er ret meget tilbage, ud over det her. Det vil være alt, der er tilbage. Men nu har vi så lidt mere tilbage, men det gør ikke noget. Jeg tror, vi holder os til dem, og så lægger vi de andre væk her. Så skal vi ind og se, om vi kan bruge noget af det her, der ovenpå. Og skulle vi ikke også prøve at lave noget med det her, måske? Kunne vi ikke prøve det? Nej, den tror jeg, jeg springer over. Og kan vi se, om der er lige flere, jeg springer over? Se, den her ville også være en god baggrund. Der kunne du også sagtens få en masse. Også den her. Det vil også være suveræn god baggrundskort. Også her. Men lad os se. Jeg tror godt, vi vil bruge nogle af dem her. Nu laver vi simpelthen nogle helt anderledes kort, end hvad jeg faktisk er vant til. Jeg har det bare sådan. Lad os prøve at hoppe ud i det. Og så ser vi, hvor vi ender henne. Det synes jeg er sjovt. Nå, jeg tænker lidt, jeg vil godt have den der blomst der. Den der oppe måske. Så jeg tænker, vi skal lige have skåret bunden af her først. Vi rykker lige alt det med herover. Det er lidt nemmere. Sådan der. Tag den af. Og så er de lige lange dem her, så vi kan lige så godt bare skære dem ud alle sammen. Det kan man lige så godt. Sådan der. Og så kan man også bedre se, hvordan det sidder, når man sætter dem på. Og der er en, der siger, at det skal være snor lige eller perfekt eller noget som helst. Nej, vi laver det sådan, som vi gerne vil have det. Så man behøver faktisk ikke alverdens mulige ting og sager. Bare du har altså en base og så noget mønsterpapir. Eller mønsterkarton eller hvad man siger. Og du behøver ikke engang at have noget mønsterkarton, fordi du kan selv tegne det eller male det, hvis det er, at du er super god til det. Så kan man lige så godt gøre det. Men vi går simpelthen over alle mine normale grænser her med at lave kort. Ej, jeg vil ikke kalde det en grænse. Jeg vil mere kalde det for en en nytænkning. Sådan der. Og så kan vi se, at der er nogle af dem, der er lidt større end de andre. Skidt pyt med det. Skidt pyt. Nå, lad os lige prøve at sætte den her væk, og så vi kan få nogle af dem her til at passe sammen her.
hvis vi lige lægger dem op, så de ligger sådan her. Så kan vi nogenlunde vurdere, hvordan vi har det her. Ja, Everyday Beauty. Everyday Beauty. Jeg tror, den passer rigtig godt her til. Og så er der et vindue. Der er en altan. Med en altan der. Ja, den var faktisk meget god lige der. No other place. Ej, det er sådan noget vinteragtigt. Det gider jeg ikke. Simply, eller Simplify. Nej, den synes jeg heller ikke lige... Simple things. Nej. Such a beautiful life. Det er faktisk den sidder meget godt dertil. Så er der nogle roser på her. Så der. Take me home. Nej. Så en blomsterkrans og en bi her. Den passer slet ikke i farven. Den er altså meget god her op til. Den er for mørk. Den fjerner vi. Så har vi sådan en her, vi kan lægge ind under måske. Nej. Den der kan jeg ikke give. Der passer meget godt hertil. Be high. Nå, så lægger vi dem her væk. Det vil sige, at vi har til 5 allerede. Jeg ved, om jeg godt kan finde en alligevel her. Lad os nu prøve at se. Ej, det der vil der noget mere ikke. Nej, heller ikke den der. Den passer ikke i farven. Den passer lidt i farven her. Nej. Den passer med farven op her. Åh, det var også en der ikke. Har vi en, der er sådan, at nogen, der er pæn på den anden side her, så? Nej. Dem lægger vi lige væk her. Skal vi lige se, om vi kan finde en her, der vil passe. Inden vi lige skærer den op her. Den her nede måske. Nej. Er der ikke bagsiden? Nej. Lad os lige kigge på en af de andre her. Og det er næsten det samme. Det er bare i det forskellige slags størrelser. Måske tage de der roser der. Den er bare lidt aflang, den der. Det faktisk være meget pæn alligevel der dertil. Lad os så lige se, om der ikke er en af de andre her, der passer til den der. Det tror jeg faktisk, den her gør. Er det den her måske? Nej. Nej. Nej, vi beholder den der. Så er vi også fri for at skære flere ud. Puha. Ikke ødelægge for mange kort. Nå. Skal vi lige se her, om vi så skal have noget bag i eller noget. Jeg har taget sådan noget ostelæret med her. Jeg tænker lige ved at klippe lidt af. Her der skulle det gerne være et par dage i hvert fald.
det var en stor her, jeg fik tapet af her. Okay, så gør vi lige sådan her. Sådan der. Jeg tror bare, jeg lægger det ved alle tre. Så får vi bare forskellige størrelser her. Sådan der. Lægger vi lige den her væk. Og så sidder jeg lige. Vi havde sådan en her. Og vi har sådan en her blonde her også, vi lige kan bruge noget af. Nu. Lad os lige prøve det, som vi har taget frem her. Det der. Sådan der, lige to kaffe her. Hvis vi lige starter med at fjerne alt det her. Og lige limer bagsiden på her først. Så hvis vi lige tager her først. Så. Lægger på her. Og så tager vi lige nogle fiduser her. Lægger vi dem her. Så. Sådan der. Og så skal vi lige have den der til at sidde helt lige, og det er jeg ikke så god til. Det er aldrig god til. Jeg tror, den er meget god. Og ellers, når man gør det her, kan vi lige have bomsen tilbage her, så kan man gøre noget helt andet, skal I se noget smart. Så tager man for eksempel sit kort her, og lægger det lige nok i der, hvor man gerne vil have det. Eller så gør man det anderledes. Se her, sådan her. Så ved vi nogenlunde, hvor det er, vi gerne vil have vores skumbrager her. I midten også her. Så kan man så lægge den ovenpå her og sige, okay, hvor ligger den henne? Der vil vi gerne have den. Så holder du rigtig hårdt ned. Og så lægger du den ned. Sådan der. Ut. Så holder du fast heromme. Sådan der. Og lægger ned. Sådan. Så har vi to. Og det er jo ret smart faktisk, synes jeg, at man gør det sådan. Så det gør vi da lige igen her. Med alle de andre. Så pas på ikke at få dem alt for langt ud på kanten. Sådan der, så tager vi den her. Og lægger den her, hvor vi gerne vil have den. Der. Holder hårdt ned på. Her kan man selvfølgelig bruge sin nål. Eller sin syl, eller hvad det hedder. Det er ikke en nål, det er en syl. Det gider bare ikke med op. Sådan der. Og den der blomst der. Så vi sætter dem fast. Lægger vi dem lige her. Den der er sat fast. Man kunne også gøre det, at man satte nogle af dem skævt på. Sådan her. Lad os prøve det. Så prøver vi med den her.
så bliver vi nok nødt til at sætte dem lidt anderledes. Så vi sætter dem her. Tænker vi har den bare sådan her som en lukning, vi gider ikke den anden vej her. Så har vi den bare lige sådan her. Ja, lægger hånden ned på. Så er det for, at den selvfølgelig sidder ordentligt fast ned i. Og sætter hånden over. Så er den sat fast. Man har lidt lange negle, så de er lige til at fylde af. Sådan der. Så sætter vi den her på med det samme, så har vi lige lavet. Det kan vi godt lige dobbelt. Jeg tror, vi skal klippe den over. Jeg synes, den er lige stor nok måske. Sådan der, så piller vi lige nogle af de her dutter af her. Så den får lidt af de her sjove. Snore, eller hvad de hedder. Sådan her, vi ødelægger den fuldstændig, massakrerer den. Sådan her. Sådan der. Man kan godt gemme snorene, hvis man har lyst til det, men det gider jeg ikke. Og så lægger jeg den her ud, sådan her. Der, og vi har den her til at lægge nogenlunde lige her. Everyday beautiful. Det kan jeg også smide op. Så tænker jeg måske, at vi skal have lidt blonder på neden her. Det kunne man jo godt lige gøre på det her kort. Lige lægge noget blonde på her. Det vil da se rigtig godt ud. Så klipper vi lige den over her. Så sætter vi lige den fast på. På den her. Først. Og så har jeg lidt tape her. Nej, må du bare bruge noget lim. Og putter på her. På kanten. Bare på her. Sådan der. Sådan der. Se. Og så putter vi lige lidt lige på bagsiden her. Så vi lige kan få sat den her fast på. Sådan der. Bare lige lidt. Og så sætter vi et par puder her på. Nej, men jeg tror faktisk, vi bruger den her tape her. Jeg bliver lige nødt til at svare den her. Kom lige en vigtig besked. Sådan der. Så. Det var der saksen. Så vi fjerner lige de her papirer her igen. Upsi. Sådan der. Kan vi se. Så vi lige lægger det på her. Lige ned under, eller lige ovenover. Hov, vi skal lige have den anden saks her.
Det er den saks, jeg kun bruger til det her slags lim her. Sådan der. Og sådan på her. Sådan der. Og det var ikke så godt klippet det der. Sådan der. Prøv lige på den her. Sådan. Det kan det lige op, så det ikke fylder for meget. Sådan der. Sådan der. Og så, der. Putter lige den her på hernede på selve båndet. Hvis jeg kan åbne den. Sådan der. Og det er også en, hvad hedder det? Sådan noget. Og hvad er det nu, det hedder? Skum tape. Form tape, tror jeg, det hedder. FOAM tape. Sådan der. Gør jeg det der også. Sådan der. Og så skal vi lige den her på. Sådan der, og vi sætter den nogenlunde lige her, sådan, plus minus det løse, sådan der, så kan vi altid tage en blomst ind under, eller et eller andet, men det binder vi lige tilbage til. Nu skulle vi jo lige have proppet dem her på, jo, så jeg skal jo prøve at sætte den her anderledes og den anden vej. Vi prøver. Jo. Jeg har klippet nogle af dem i mindre stykker. Kan vi se, der lukker der. Kom her. Nu driller det helt bare, det er jo klart. Behøver vi ikke rigtig at sætte nogen i midten. Sådan der. Det ville ellers være meget pænt, den der. Det tror jeg heller, jeg vil have. Det så da lidt bedre ud, det her. Så tror jeg faktisk, vi sætter den lige, det klart. Eller hvad? Nej, så passer den her ikke rigtig, gør den der. Nej, det gør den ikke. Vi vender den om. Og så sætter vi den lidt skrå. Den anden vej skrå. Så det er en sådan her. Så den passer nogenlunde i her. Sådan der. Nogle gange skal man bare holde sig til den første indskud, som man lige har. Men nogle gange så skal man også lige prøve at vende og dreje tingene for lige at se, hvor hvordan det ser ud så. Det kan vi lige på der. Sådan, og så den sidste her. Ja. Den sætter vi bare mindre på. Sådan der. Det klister godt fast her. Den sætter vi bare lige på, og vi gerne vil have den. Og her der kan du
ryk den og gør lige nøjagtigt, hvad du vil have, inden at du klister det sammen. Jeg har jo det der problem med, at jeg kan ikke rigtig se, når det sidder lige. Så det her, det synes jeg er en stor hjælp for mig. Det er Martha, eller Kopskov, eller hvad hun hedder. Hun har en side, der hedder Marry Me Small Art. Og det er faktisk hende, jeg har lært det af. Det er hendes tricks. Så tak for det, Martha. Nå, vi skal lige have en tår kaffe her. Åh, det var godt. Nå, så kan vi lige godt fortsætte med den her. Der skal vi jo også have noget bag i, synes jeg. Det synes jeg, der skal være på dem alle sammen. Men måske bare ikke så meget sådan. Men måske bare lige herop. Så hvis der vi lige kan klippe det lidt af her. Og så den der. Den var lige i overskud, den der bredt. Bare lige her. Og så kan vi måske sætte noget hernede. Lad os da lige prøve det. Sådan der, det ser faktisk meget godt ud. Så hvis vi lige løfter her stille og roligt. Bare lige lægger lidt lim på. Sådan der. Og her. Og lidt lim på. Sådan der. Og så kan man bare lige putte lidt lim ovenpå her. Og så bare lige trykke ned. Så skal det gerne sidde. Sådan der. Så skal vi se. Den vil vi også gerne have på her. Cirka i midten. Så jeg tænker, vi skal måske lige have et par puder. Af dem der er klippet over. Herude i siderne her. Det vil sige, vi tager det her. Der. Og her. Og så tager vi ind i midten. Begge to her. Sådan der. Passer det så ikke meget godt? Måske en her og en der. Sådan der. En her. Og en der. Sådan der. Så lad os se. Og vi skal også have blomster på og alt muligt. Nu har vi da lavet 6 stykker som baggrund. Men man kan jo også bare godt have dem sådan der som kortene, som de ligger der. Det kan man jo sætte dem, og så kan man putte mere pynt på, man kan lade være. Og ja, der er rigtig, rigtig mange muligheder. Også fordi kartonet her, det spiller bare. Og det ser skidehammerende godt ud. Jeg er vild med sådan noget her. Sådan der. Trykker lige godt ned her. Her. Sådan der. Og så har vi dem også sådan, så vi alligevel kan lige løfte op her, hvis der vi lige finder ud af, at vi skal have noget ind under. Så hvis vi lige tager alle de her. Hvis vi nu tager alle blomsterne ud her. Tag lige et par stykker frem her. Sådan der. Så vil vi sætte dem herover. Så skal vi tage blomsterne ud. Og se, hvordan hvordan de ser ud her. Der. Og jeg har lidt forskellige her. Sådan der. Og der er også nogle lidt lange nogle med der. Og jeg vil lægge dem ind under, så jeg ved, hvilken pose der hører til hvad. Jeg kan godt lide at tænke, at de er i deres originale poser og sådan noget, når det er sådan noget her. Der var en pose mere. Det er den, der vender på hovedet her, kan jeg se. Jeg har ordentligt fat. De blev bare klasket lige ned i går. Det skulle gå lidt stærkt, da jeg ryddede op. Sådan der. Blade-agtigt noget, der var med her. Oh.
Sådan der. Så trykker vi lige den der. Så lægger den her op. Sådan der. Der er tekst her. Og der er noget tekst her, og der er noget her. Så hvis vi lige lægger vores sakse væk her. Jeg tror ikke, vi skal bruge det mere lige nu. Nej, det vil næsten tage for meget, hvis man tager noget af det her. Jeg tænker måske sådan en her. Og lægger ned her. Så kan man måske lige tage... sådan en her. Og en aflang. En mok. Og de vikler helt ind i hinanden her. Dem skal jeg lige have viklet ud. Det er den der, der vikler rundt om. Nej, det er dem alle sammen, der vikler rundt om hinanden her. Det var sgu da ikke skidesmart. Nu, sådan der. Jeg må måske prøve ind under her. Men nej. Måske ind her. Jeg kan jo altså bare lige vippe den ind under her, jo. Nej. Vi tager den der. Ikke nogen af dem der. Lad os se. Ja. Ja. Lad os se, hvad vi har heroppe af sjove ting. Om der er noget, der kunne bruges. Lad mig se. Every day beauty. Det var også, hvad der stod på en af de andre. Organic. En sommerfugl. Det passer meget godt til sommerfugl her. Den der måske. Eller der er måske en anden sommerfugl. Der er en til os her. Ej, der passer den til videre bedst. Such a beautiful life. Det kunne man jo godt have lige der. Måske en bi. Er det bedre i farve? Det gjorde den faktisk. Nej. Den er jo mindst den der jo. Måske have den hernede. Og en bi heroppe, og en blomst. Ej, nej, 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 nej. Det skal være her. Det er 100. Åh ja, det er jo svært jo. Sådan der tror jeg faktisk, at vi gør det. Så vil du have, at vi skynder os at lime det på. Vi tager blomsten her først. Sådan der. Der. Vi holder den lidt nede. Her. Så det er lidt under her. Ja. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Så vil jeg lige skulle klippe en lille en af dem her. Hov, så kan jeg tage den der. Fordi så kunne vi prøve den anden ender til sommerfuglen også. Lige nogle ben her. Kom så, kom så, kom så. Sådan der. Og den her på her. Det ser godt ud. Og sommerfuglen, og så kan vi lige vippe. Og vingerne den anden vej. Vi bukker lidt op her. Sådan der. Det jeg gjorde, det var, at jeg lige bukkede vingerne en lille smule op.
Jo. Så skal køre ind af her. Bare lige en lille smule her. Jeg kunne selvfølgelig også bare lige have klippet dem lidt bedre til, men det går der. Nå, der kom lige en hund. Hej Lucy. Hej Liskat. Så skal vi have den her, der hedder Such a Beautiful Life. Sovus, lad Lucy være. Så, og så putter vi den lige midt i det hele her. Der. Ja. Så har vi allerede et kort, der er færdigt. Og hvis man havde lyst, så kunne man også proppe noget bling bling på. Jeg ved hvad, vi kan faktisk tage nogle af de der Nubo Drops. Jeg kan lige have min hund til at fjerne sig her. Doors back. Back. Og så er det ikke back. Jeg har min Nubo Drops nede i dem her. Der tænker jeg, der er en af dem her, der vil passe rigtig godt. Der er både den der stone. Så husker jeg ikke. Øjeblik. Den her sås. Bare lige ved at køre ham lidt ned. Det var jo ikke så godt. Må jeg jo lige hellere gøre ham rolig. Jeg kan godt mærke på ham, at han lige blev lidt sådan. Nå, men jeg har den her Stone Drop. Den kan man godt putte på. Eller også så kan man putte den her på, tænker jeg. Crystal Drop. Og det er den, der hedder Camel Latte. Latte. Kamellatte. Så kan man lige... Det kan da også godt være, at vi skal tage noget, der er shiny lidt måske. Den shiner ikke så meget. Åh, vi kan også se den her. Nej, den er for lyserød. Lilla-agtigt. Nej, ved I hvad? Vi tager den her. Crystal Drops. Og den hedder... Ja, det gør den. Cover Penny. Det har sådan en fin farve her. Der kan vi lige proppe nogle stykker på her. Se hvor smuk den er. Så er det også et par stykker herovre. Sådan der, hov. Og så skal vi lige have banket ned i bordet lidt. Sådan der, og så også den anden herovre. Sådan der, kan vi lige passe på det der. Sådan der, så fik vi et fint kort her. Det var et. Bare se, det kommer over til at gå hurtigt nu, fordi at nu er det jo bare at proppe på. Den her, den sidder jo allerede på. Og så skal vi lige have noget ind under her. Jeg tænker også, vi klipper lige noget af den her. Det er nogle store stykker, jeg har fået lavet her. Og her også. Sådan der. Så skal vi lægge den ind her. Og ind under her. Og her flosser vi ikke. Og så skal vi lige huske, at vi skal have den lige. Sådan der. Og lad os så se, hvad vi så gør her, om vi tager sådan en her. Nej. Måske er dem her, kan vi putte på. Jeg skal prøve at åbne dem og kigge ordentligt på dem her. De
De er jo fine. Åh, det ved jeg næsten ikke, hva'? Jeg synes, det er svært at bruge dem der. Jeg kan måske prøve sådan en her. Vi limer lige den der fast. Sådan der. Han drillede lige i dutten, fordi jeg ikke proppede låg på. Det skal man huske hver eneste gang. Det er lidt irriterende. Hvad så hvis jeg vil proppe dem her på? Det tror jeg faktisk vil være flot, men lad os lave den halv. Og lægge den på hver sin side her. Sådan der, måske sådan her. Så det ligner en, der er kæmpestor. Sådan der. Hvad det tror jeg faktisk, vi gør med det samme. Så jeg vipper den bare lige den anden vej her, og putter lim ind under her. Der. Bare lim ind under her. Der. I skal ikke rykke jer. Lad lige være med det. Sådan der. Nu drikker det. Fordi jeg kan putte lim herop. Det har jeg nu. Der. Sådan der. Det ligner sådan et helt blomsterværksted. Men det er ikke mig, der har lavet blomsterne. Og jeg kommer heller ikke til det. Jeg er ikke så god til det der med at lave blomster, og nu har jeg prøvet et par gange, og jeg synes ikke rigtig, jeg er tålmodig. Men jeg følger troligt hende med det, Janni, der laver blomster. Hun er sindssygt dygtig til det der. Hun er bare dygtig. Nå, lad os se, så fik vi lidt herop. Så jeg tænker på, måske vi skulle have lidt hernede. Se, den ville være rigtig god der, faktisk. Og så tænker jeg måske en... den her måske. Til at sidde her. Nej, det blev lige stort nok. Der behøver jo faktisk ikke rigtig at være mere på. Ved I hvad? Jeg beslutter for, at den bliver sådan der. Vi skal bare have noget tekst på. Lad os finde noget tekst. Sådan der. Vi prøver lige den der på her. Ligesom puslespil det her. Så skal vi nok have en lys en, tænker jeg. Kunne vi ikke lige sætte den fast? Vi limer den almindelig. Ganske almindelig. Vi putter ikke mere ind under. Kan vi have den lige sådan nogenlunde med den hvide kant? Det er cirka sådan her, tror jeg. Sådan der, cirka. Åh, den blev godt nok lagt ned. Nå, pyt. Der. Blomsten her. Ej, det bliver for meget. Det bliver også for meget. Måske lidt grønt ud. Jeg tænker, man kan jo måske pille nogle af de her blade af. Kunne det nummer? Ja, lad os gøre det. Jeg ved ikke, hvor det der. Det beskriver jeg helt. Ind under her. Hov. Sådan der.
lige lidt grønt her. Måske lige lidt længere ind. Sådan der. Og ind til det er sådan noget filtagtigt noget, tror jeg. Det er bare sådan noget stof noget. Sådan der, se. Ja, det blev pænt. Og så skal vi have de her til at lægge sig ned. Vi lukker lige den her. Og så tror jeg, at vi finder en anden Nuva Drops, måske en sort. Det kan måske gå an. Sådan der. Lad os prøve det. På den ene side, og tre på den anden side. Jeg kan godt lide, når det er ulige. Ligesom når jeg køber mælk, jeg køber aldrig 4, jeg køber 5. Eller 3. Sådan der. Så skal vi bare lige have en tekst på. Det skulle så være den sorte, bliver så lige inden mig selv. Når nu er vi proppet så på, selvom den ikke rigtig er sort. Hvad skal vi sætte på? Remember this. Eller thankful. Jeg prøver den her, der hedder thankful. Det skal være herop. Det skal være op over. Der. Sådan der. Okay, den sad skævt. Godt, man lige kunne pille den lidt af. Det blev også skævt. Så kan jeg sidde og bokse med det her i flere timer. Ej, det gider jeg ikke. Sådan der. Det må være sådan. Ærgerligt. Sådan. Så har vi et kort mere. Jeg prøver lige nogle flere dutter på her, tror jeg. Så også lige herop. Så pakker vi også lidt ned i bordet her. Sådan der, og derovre. Det er sjovt, man skal gøre det sådan, før det bliver flot. Sådan der. Så bliver den ikke anderledes. Så lægger vi den væk, bare uden at lægge nogen på den anden derovre. Ja, de bliver meget fine. Så tager vi den næste. Sådan der, vi skal lige rydde lidt op efter hver eneste kort her, så vi lige har styr på tingene. Sådan. Og den her, den er jo stort set færdig, jo, synes jeg. Vi skal måske lige finde noget. Det er sådan en glitter i, det tror jeg ikke. Nej. Det må godt være den her lyse lilla her. Så putter vi lidt drops på rundt omkring her. Jeg tror, jeg propper det hele vejen hen her på den her. Ej. Splatter det selvfølgelig lige ud. Det er jo klart. En god tomfingerregel. Sprøj den lige ned på et eller andet. Inden I trykker den ud. Bare sådan nogle små nogen her. Så de matcher. Sådan der. Jeg tror også, vi prøver noget af de andre hjørner her. Igen.
sådan der. Så har vi alle hjørnerne og nede i kanten der. Sådan der. Sådan der. Så. Se hvor fine de er. Der er ikke dig, der tør hov. Den der skal lige ind under her. Sådan der. Så. Så er vi allerede tre kort, der er klar. Hold op, hvor det går stærkt her. Vi tager lige en kop kaffe mere her. Det er ikke en kop kaffe, men en tårkaffe. Nå, vi kommer til den næste her. Også med en buket blomster. Ja, hvad tænker jeg der? Hvad tænker jeg? Jeg tænker, vi skal hænge de her på her. Nå, den skal man åbne her op, kan jeg se. Hvis man kan. Måske på dem ud. Ah, men det er nu kom det. Det var en sjov måde, man skulle få det ud på. Nå. Thinking of you. Det er faktisk rigtig, rigtig sød. Gud, hvor er det sjovt. Det er meget, meget let, det her faktisk. Det er helt utroligt. Hvad, vi klister lige den her på her med det samme. Jeg laver lige en lille forholdning på det. Så tager vi også lige ind i midten her. Sådan der. Fordi den anden tror jeg bare, at vi klister på, uden noget af det der dims der. Ostlæder. Og på engelsk, cheese. Nej, cheesecloth. Ikke cheese, det er jo tænder. Stop til tænderne. Ja. Så sætter vi bare lige med den her. Kunne have gjort det, at vi hvad hedder det, sværtede nogle af siderne, men ved du hvad, det tror jeg bare slet ikke, jeg vil gøre. Så tror jeg bare, at jeg sætter dem på her. But! One af en, at jeg lige kan få en dims ind under her. På den der. Så den ikke vipper så meget nedad her. Og prøve at se, om det kan lade sig gøre. Sådan der. Så. Thinking of you. Så er det pildt skjort. Men pyt, sådan er det. Og så tror jeg, at vi propper et eller andet herop. Jeg har nogle bling-blinger, der vil passe til, tror jeg. Jeg vil passe på, at der ikke er nogen hunde bag ved mig igen. Dem her. Den brugte jeg også her i går. Og det er også prima marketing, så det passer jo fint ind i det hele her. Jeg tror, jeg tager nogle af de der... Hvad sætter vi hernede på? Dem her. En lidt stor, en lidt mindre, og en lille. Sådan der. Det ser da meget godt ud. Så er den færdig. Simpelt kort, men pænt. Synes jeg i hvert fald. Sådan, så har vi lavet fire kort allerede. Tjo hej, hvor du kører. Tjo hej, tjo hej. Så har vi kun to kort tilbage. Nej, hvor er vi gode.
Åh, jeg bliver helt glad. Nå, lad os se. Der skal næsten heller ikke så meget her på. Jeg tænker måske på dem her på. De måske være meget gode. Jeg prøver lige at sætte dem på til at starte med. Dem her. Ja, dem kan man godt bruge her til. Jeg vil hellere have dem opad her. Her. Måske nok lige store nok. Nej, men vi prøver dem på alligevel. Vi bruger dem her. Og så tror jeg, vi prøver et eller andet på herovre. Kan se, om vi kan finde et eller andet, de kan putte inde under. Nej. Der er ikke rigtig noget med tekst på. Det bliver for meget. Et form måske. Jeg ser, vi har blomsterne her. Ej, jeg ved ikke lige, hvordan det bundegård kom fra. Ja. Det er jo ikke så meget mig at bruge sådan nogle her fine dimsedutter jo. Men vi skal jo prøve en gang imellem. Måske en sommerfugl. Det er sådan. Ja, den sidder lige der. Den sidder lige i skabet der. Så vi limer det her på med det samme. Ej, vi prøver altså lige noget ostelæder på. Det er altså pænt med lidt ostelæder på. Og så river vi lige nogle af siderne af her. Og vi fik godt nok lavet nogle store masker her. Hold da op. Det ved jeg da ikke lige, hvor godt det bliver det her. Det her. Men okay, man skal jo ikke rigtig se det inde i midten her jo. Kan man lige gøre sådan her måske. Ja, det tror jeg meget godt der. Jeg tror, vi prøver lige at proppe noget lim på igen her, så det ikke når at tørre helt. Sådan der. Så den her på. Der var lige noget lim her også. Så. Og så en sommerfugl. Og så tror jeg, vi tager den her. Jeg ved ikke, om den er for lang. Det er den garanteret. Nej, det var den faktisk ikke. Kan vi lige godt sætte den over her. Sådan der. Sådan. Og så sætter vi den på. Så har vi sommer et kort mere. Tadam! Og så sidste kort. Det var den her. Flotte en her. Jeg ved godt, vi kan bruge den her. Hvis vi lægger den her over i den her side. Så måske tager et større stykke. Uden at ødelægge det eller noget. Der er nogle store masker der i det her jo. Sådan der. Vi drejer det lidt, så vi har den sådan her måske. Noget her, nej. Her. Vi klipper lige det her af.
Sådan der. Og så tror jeg, at vi tager noget af det her blonde her. Det er rigtig, rigtig flot. Det er noget, jeg har fået af en af mine engle. Hvis vi så lige tager den her af her. Forsigtigt, forsigtigt, forsigtigt. Sådan der. Ej, så havde jeg lige på fingeren. Det var klart. Typisk mig. Nå, vi lægger lige den her ned, og så måler her. Sådan der. Så klipper vi lige op midt i her. Og så putter vi det på hver sin side af den der dut der. Kan vi lægge den ned og lægge den på hver sin side? Ja, vi skal have den indunder. Okay. Vi tager den indunder her. Og putter på. Så vi tager lige og laver en lille kant her. Fjerner lige den her. Sådan der. Vi laver lige en lille kant der og putter den her på. Sådan der. Sådan der. Og på den anden side også. Sådan der. Kan vi lige have den her lidt ned? Nej, så røg den af. Det er klart. Selvfølgelig gjorde du det. Klipper lige kanten af her. Så den nogenlunde matcher kanten på selve arket her. Sådan der. Vi tager også formen på neden her. Jo. Det tror jeg faktisk ville være rigtig, rigtig fint. Og så kunne man jo gøre det sådan, at man syede det på også. Men det gider jeg så ikke nu. Det kunne man ellers godt lige gøre. Sådan der, og sådan der. Så vi skal have noget af det til at lægge herude. Sådan der. Og det til at matche som her. Sådan. Det er lidt længere inde. Der. Tror jeg. Måske. Måske ikke. Det ser vi lige om lidt. Hvis det helt vender skævt, så piller vi bare det af igen. Hvis ikke vi kan lide det. Der kan vi lige have klippet den her kant til her. Det er sjovt, den passer op på oven, men ikke ned for neden. Og de var lige langt. Det var et stykke af klippet. Okay, der er lige sådan en millimeter her. Sådan der. Se hvor fint det er. Nu har jeg de her små dutter ud over det hele her. Sådan der op i her. Sådan. Så. Hvordan ser det her ud? Så skal vi så se, om vi lige kan få limet det her pænt på her. Jeg gør bare lige sådan der. Og lægger det sådan nogenlunde lige. Sådan der. Og det gør ikke noget, der er lidt ud over kanterne. Så skal vi have den her på. Der tager vi så lige nogle af de her. Og putter på, så vi hilker der dem lidt bedre. Eller forstærker det lidt, hedder det. Er det nok? Det ved jeg faktisk ikke, hvad det hedder. Så der. Så er der en der. Og noget her. På, man kan få alt varmt ud til kanten, så man kan se det igennem blonden. Det vil jo være lidt øv. Jeg har tæt på der. Og så sætter vi de to her i midten også.
fordi jeg holder også lidt på blonden der. Sådan der. Nå, skal vi have mere udenpå her? Lad mig se. Det er jo honning. Har vi flere med bier så? Eller var det den eneste, vi havde lige før? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi har været med sommerfugle. Lad os kigge. Der kan sgu være en til her. En lille bi mere. Det kunne være hyggeligt. Kom så. Det var der ikke. Nå, så går vi herover. Der er bier. Kan jeg se. Der var nogen her. Jeg kan i hvert fald se en her. Har vi flere? Skal den anden vej? Så skal sidde der. Nej. Beekeeping. Nej, vi skal også passe på, at man ikke har for meget på, når der er det der på. Vi lader den blive der, tror jeg. Vi så også tage en sommerfugl på. Hvor vandet det? Der var en så her. En stor en. Ja, den tager vi også med på. Lidt tisset af her. Hvis den gider. Der var den. Kan vi sætte den her? Sådan der. Dødt. Og så klister vi lige alt det her på. Vi tager lige limen af. Eller det der beskyttelsesbørn. Sådan der. Jeg fik da lavet en masse kort her, i hvert fald må man sige. Til alle mulige anledninger og noget. Jeg putter lige for en sikkerheds skyld bare lige lidt ude på blonden her også. Her i midten, just in case. Man ved aldrig. Og så sætter vi den her i midten. Så meget godt der, tror jeg, cirka. Plus minus. Plus minus til løse. Så. Så kan vi lige lave lidt uorden i den her, så den ikke ligger helt snorlige. Sådan der. Skal vi se. Skulle vi proppe noget bling bling på, eller nogle nubo drops måske. Det tror jeg faktisk ikke, vi skal i det her tilfælde, fordi der sker så meget på i forvejen. Nå, det er noget, der sidder fast. Men der kom så til at se sådan noget. Det er den ene, sådan der. Så hvis vi lige hurtigt bryder op her, så kan jeg lige hurtigt vise, hvad det er, som jeg har lavet her. Lægger dem bare sådan, så det passer sammen med deres pose. Sådan der. Og dem her. Sådan der. Der. Jeg kan lige putte den her på plads her. Måske. Det gider jeg slet ikke. Sådan der. Skal den. Nå, det var da ikke særlig mange blomster, jeg fik brugt i hvert fald. Dem her, de skal herop og lægge sådan der. Der. Åh, de var her. Og hvad har vi her? Vi havde det der stempel der. Fik jeg slet ikke brugt noget af. Sådan der. Så. Og så den her fremme også her. Så. Fik vi da lige ryddet lidt op her. Det skal vi bare se.
Så er det det, som vi lige har haft her. Og der er den her, vi lavede lige før den. Sådan der. Vi kan godt lige lægge den lidt ovenpå. Vi lægger den på her. Sådan der. Så lavede vi den her med det sorte på. Sådan der. Og vi lavede en til med nogle bier og sommerfugle. Sådan der. Det var nok fat på den næste her. Og så har vi den her. Lidt simpelt. Og en til, der er lidt mere simpel. Sådan der. Det var det, det blev til. Og vi kunne sagtens lave mange flere kort ud af det her kit. Rigtig mange, og jeg har stadig rigtig, rigtig mange papir. Jeg har kun brugt 2 kartoner, og alligevel, eller kartoner, hvad hedder de? Jo, 2 ark hedder det. Og alligevel skal vi bare se her, nu fjerner jeg lige dem her igen. Så lægger vi dem lige derop, dem der godt kan tåle at ligge på hinanden her. Og det kan godt tåle at komme herovenpå. Vi har 2 slips. Sådan der. Og så har vi en stor en her. Og vi har en til. Og vi har den der. Den der. Hov, det var nummer 3 slip. Har vi brugt 3? Nå jo, det er fordi vi klippede jo en ud. Det er rigtigt. Vi klippede ud til dem der også jo. Det er rigtigt. Vi brugte 3 stykker. Og her. Og her og her, og dem var der faktisk også nogen tilbage af. Og de er her. Sådan der. Så der er til mange kort endnu, som I kan se her. Og jeg har nogle af mit ark her. Der. Kan vi lige passe på dem, der er noget på her, så vi ikke får det på. Og så har vi resten her. Sådan der. Så det er jo bare at gå i gang, som man siger. Og hvis I har nogle spørgsmål, så spørg endelig løs, så skal jeg svare dem så godt jeg kan. Husk på, jeg er ikke professionel på nogen måde. Man skal ikke gøre mig klogere end andre. Men man gør sig jo nogle erfaringer, når det er, man laver kort. Eller man laver et eller andet andet. Så ja. Så spørg endelig, hvis der er noget, I er tvivl om. Jeg skal nok svare i hvert fald. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak for i dag. Og tak fordi I kiggede med. Det var super hyggeligt. Jeg larmer lige her med min taburet. Men have en rigtig dejlig dag derude. Og vi ses. Hej hej.